Hej YouTube, I skal selvfølgelig ikke snydes. Jeg har lagt en video op på Instagram og på Facebook efterhånden et par gange nu. På lørdag den 6. juli, der kommer jeg til Struer, sådan noget der hedder Struer Action Sports Festival. Det der kommer til at ske, det er, at der er en masse opvisning. Der er både, der laver sejlads, ræs, og der er fly, der laver opvisning i luften, sjovt nok. Så er der biler, der kører ræs, og der er biler, der er udstillet, og der er alt muligt at se. Og der er også ting at prøve og opleve. Det er gratis at dukke op. Og jeg har muligheden for at trække en heldig vinder af en highspeed-tur, hvor man kommer med Mikkel O, som blev nummer 2 i Monaco i GT3-klassen i hans Porsche. Og så kommer med ud og køre sammen med ham ind i byen på den racebane, de har lavet derinde. Det man skal gøre for at deltage, det er at hoppe over på min Facebook-side. Og hvis man er følger normalt, under sådan gode forhold, så ved man godt, at jeg har en Facebook-side. Facebook.com/jp. Der har jeg lavet et opslag, ligesom den her, med en video, hvor jeg fortæller om det samme. Den video skal I like, og så skal I trykke like på siden JP, så I kan se, at I følger mig og I like opslaget. Så laver jeg en lodtrækning på torsdag imellem alle dem, der har gjort de to ting. Og så bliver man informeret om det i løbet af torsdag aften, så man ved det. Fordi vi skal også lige aftale, hvornår vi skal mødes med mig, hvor han inde i byen og sådan nogle ting. Og så får den heldige vinder, du får et GoPro i hånden med i bilen, så vi kan dokumentere optagelsen og se din reaktion og sådan nogle ting. Så og tag gerne jeres venner og fortæl dem om det og vis dem den her video. Men det er vigtigt at vide, at det foregår på Facebook. Facebook.com/jp. Hop derind, tryk like på siden, find opslaget med videoen og like den. Og hvis I er helt vilde, så skriv en kommentar om, hvorfor I skal vinde. Og så kan det være, at det tæller med. Hvem ved? Kan en god mandag. Vi ses.